Jeg skal skifte mit tøj til Kasper. Til? Det er det. Er lige nu venter jeg bare, fordi græsset til syne lukker. Jeg er herinde ved vores base. Vores base ligger på den side, og jeg er her hele ved huset. Og græsset til syne er lukket, og vi kan ikke komme afsted. Og det er ikke til at vide, hvornår græsset bliver åbent for os, så vi kan tage afsted på et fri. Enten Sadakani eller hvor end det bliver. Jeg gider ikke vente, så jeg vil gerne afsted og kæmpe lige meget, hvor det er. Jeg skal bare i fronten og dræbe nogle af psykopaterne, pædofilerne. Altså ISIS, ikke? Skide træls det her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal... Hvad skal jeg selv have sharabu? تو شغل وايد خيب شيتو تشغل شيتو خو مش خارج شيتو ما زال بيكرداني منش ما زالو بالليل من الدرجات ديال شنو بغيت بابشي بغيت راه شكون تيحط ايران Når jeg ser på den mulighed, min mor og far har fået, min søskende jeg har fået, det er mulighed, jeg gerne give til andre hernede. Danmark ramte mig hårdt, dybt indeni. Den måde, jeg så kvinder være på. Jeg så kvinder, du ved, ikke altid være, gøre sig i øjefaldene for mænd. Men se naturligt ud og spænd håret i en hestehat ude siden og strikketrøje og stramme jeans eller stramme gamasjer eller et eller andet. Og bare være dem selv. Fri, ligeglad med, hvordan de skulle leve op til mændene. Eller hvordan de skulle leve op til de krav, der blev stillet. Læg mærke til de små piger, de gerne vil tage billeder med mig i dag. De synes, det er spændende. Her, hvem er hun? Og der er det ene eller andet med hende. Og de ser op til, at det fanger deres interesse. Jeg er en lille bitte start på en tanke, der kan ramme dem så hårdt, at det muligvis bliver til en handling senere hen i livet på et tidspunkt. Hvis jeg skulle vælge et land i verden, jeg vil bo i, aldrig forsvinde derfra, så skulle det være Danmark. Og jeg ved godt, det lyder dobbeltmoralsk, for nu har jeg forladt Danmark, men det er det, der foregår lige nu. Det er så ekstremt, at jeg ikke kan vende ryggen til det. Men hvis alt går som planlagt hernede, så vil jeg gerne tilbage til Danmark til august og studere igen. Og være tæt på min familie. Hvor meget lige pisse med det gør noget med chakra? Benny. Mor, lad nu være med at være bange. Det sker mig ikke noget. Du kender mig godt. Passer altid godt på mig selv. Nej, jeg gider ikke hjem til familien, Kalla. Du må så godt ud igen, mand. Tag op og besøg din familie. No, heaven. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil have det med at altid være sådan her ved hende. Af en eller anden grund, så er altid så... Mor, jeg har ikke tid til at snakke. Mor, jeg kan ikke snakke. Jeg ved ikke, det er, når jeg taler med hende, så jeg bliver bare så trist. På nogle mennesker kan det godt være ekstremt, at jeg er taget ned, eller at man tager herned, men jeg har det bare sådan, at det er en nødvendighed. Det er et must. Jeg ved ikke, hvis tingene havde set anderledes ud, og hvis der var soldater og tropper fra udlandet, der støttede, så havde jeg ikke valgt at komme herned. Så vidste jeg, at de var i gang, hvor de er bedre uddannet end jeg, og de ved mere end jeg. Og for mig personligt er det ikke umoralsk at gå i krig for at redde menneskeliv. Har du taget liv? Jeg har skudt, ja. Jeg har taget liv. I så fald så ved jeg det.